Og jeg ydermere, der synes jeg, at han var et vidunderligt menneske. Lidt ligesom vores navn for vores nye podcast. Velkommen til vores podcast, Salesrum Celsius. Og det ved alle vores lyttere jo tydeligvis er en reference til Marcus Borgius Cato den ældres faste ordsprog i det romerske senat, hvor han konstant agiterede for Karthagos ødelæggelse, der realiserede kort efter hans død, 146 f.Kr. ad Scipio Africanus Aemilianus. Men det er slet ikke det desværre skal handle om her i dag. Nej, fordi Jonas Stengård Jensen, vi har lavet en podcast, eller er i gang med at lave en podcast. Det ser desværre sådan ud, ja. Og hvem er vi? Og hvad bilder vi os egentlig ind at sidde her og podcaste og fjolle rundt, når nationen står i våde, og vi burde egentlig melde os for at redde nationen og kæmpe os ud af det dødvande, der efterhånden og uhjælpsomt har spredt sig omkring Danmark siden 1241, vil mange mene. Så hvad bilder vi os egentlig ind, Kåre? Hvem er vi, og hvorfor er vi her? Ja, altså, vi er jo begge to studerende, først og fremmest. Det er sandt. På hver sit fagfelt. Du studerer historie på andet semester. Ting, der er sket i fortiden. Hvem gjorde hvad, hvornår, og måske endda hvorfor. Mens Kåre, du er jo meget mere artistisk anlagt end jeg. Ja, jeg studerer musikvidenskab, også andet semester på Aarhus Universitet. Ja, du går også på Aarhus Universitet. Ja, vi sidder på Katrinebjerg i Aarhus og snakker i netop det øjeblik. Et dejligt sted med mange mene. Ja, vi sidder i din stue. Ja, den stue, som okkuperer sig mig, hvorvidt jeg ejer den, eller hvorvidt den kan ejes, af debatemner, som jeg tror et andet podcast vil beskæftige sig med i dybere interesse på et eller andet niveau. Ja, men ja. Vi har jo konverteret det over til vores nye studie, og ja, vi er begge to enige om, at det fungerer meget godt som et studie. Ja, vi har T, og vi har Cæsar stående, og Julius Verne, 7 novels. Ja, vi tænker, at det illustrerer meget godt nogle af dagens temaer. Vi skal tale omkring både noget om rumfart, og også noget om gentlemanship. Og der tænker vi, at Jules Verne er jo en mand, der inkarnerer begge aspekter meget, at han har noveller, der handler omkring rumfart og det første spæde science fiction, men som også involverer mange, som man i høj grad ville kunne kalde sande gentlemen. Lige præcis. Ja. Og det fører så hen til, hvad har vi tænkt os med den her podcast? Og det er jo egentlig en ting, som jeg tror mange undrer sig meget over, hvorfor vi ikke bare går ud og får en tættere barbering og en ordentlig frisyre, og så laver et eller andet. Men så tænker vi, at det vi ville med den her podcast, det var egentlig ikke bare underholde os selv og hinanden, men også prøve at sprede lidt glæde, men frem for alt lidt ro. Lidt ro og lidt fred i et panisk og hektisk senmoderne samfund, hvor identitet ikke længere er noget, man arver som social status, men noget, man skaber gennem valg. Og selv det ikke at vælge er jo et valg. Og det pres for at vælge driver flere og flere mennesker til vanvid, har jeg hørt, og føler jeg også selv nogle gange, jeg er offer for. Så vi tænker, at vi her en gang om ugen, en gang hver anden uge, lige vil sænke farten og lige slappe lidt af og tale om de problemer, som der måske ikke er tid til i andre medier at diskutere. Ja. Og via det sprede lidt ro og fred til vores medmennesker. Ja, og det er også lige præcis det, at sådan bare tage en slapper. Det her bliver ikke om, hvordan du studerer bedst, eller hvordan er den bedste rutine at have i dit hverdagsliv. Nej, det her det handler om ren og skær underholdning og afslapning. Og det bliver heller ikke et eller andet højspændt politisk sådan, det mener vi om indvandring, eller det gør Finansministeriet forkert. For det er ikke bare fordi, vi ikke ved noget om det og synes, det er kedeligt. Det er fordi, det er der så mange andre medier, der ved så meget mere om end os, og det tænker vi vil være meget imod vores mission på den måde at skabe kontrovers. Lige præcis. Og det er også, det fejrer livet, som i hvert fald dig, Jonas, du er kæmpe tilhænger af. I høj grad ikke bare fejre livet, men også at trøste hinanden over døden. Begge missioner håber vi at kunne udføre her, så man tuner ind, så vil man, hvis man desværre er fanget i den sørgelige situation, at et kært medmenneske er gået bort, eller at man føler, at man er lidt trist ved hverdagen generelt, så kan man komme ind her og tænke, at livet er en herlig ting, og vi må ikke lade noget som helst komme i vejen for at nyde den korte tid, vi har her på jorden. Og det fører os helt naturligt hen til drikning af øl.
Der er mange mennesker, der har forskellige holdninger til øl. Nogle kan lide lysøl, nogle kan lide mørkøl. Men hvad kan vi lide? Og hvad synes vi er den bedste øl for os? Altså jeg har jo, fortæller mange mig, i et stykke tid været notorisk for nærmest udelukkende at drikke Paulaner Weissbier fra München. Og det er egentlig en beslutning, der oprindeligt blev truffet som et led i et større identitetsproces, for jeg insisterede på kun at ville drikke Weihenstephan Weissbier. Og det er der sikkert mange mennesker, der godt kan gætte, hvem det ligesom var en cadeau til. Men det var desværre ikke en vare, der blev ført nogle af de steder, hvor jeg henvendte mig. Så jeg faldt hen på Paulaner og har været meget godt tilfreds med den i lang tid. Og det er jo en hvedeøl fra et meget gammelt bryggeri i München tilbage i 1600-tallet. Et munkekloster, der var nogle af de første, der bryggede øl. Og jeg synes, den historiske dimension, der er til tysk Weissbier, er noget, der appellerer utrolig meget til mig som menneske. Ja, og jeg har, det her det bliver nok lidt kedeligt, fordi der bliver ikke så meget kontrast, fordi vi deler næsten samme holdning til øl. Jeg kan godt lide pilsner, og også stor fan af Weissbier. Jeg lærte først at drikke Weissbier. Den første Weissbier, jeg drak var Hogarden. Den lærte jeg at drikke med et metalband, jeg spillede med i. Og i pauserne, så vores bassist tog os med ned, fordi han var lokal, og så viste han os Weissbier, og så har jeg egentlig kunne lide det siden. Og så drikker jeg også meget pilsner, som sagt, og mange synes, det er lidt bøsseøllen, eller vi mener selvfølgelig ikke med det udtryk noget som helst negativt over for homoseksuelle. Vi har kun respekt og ærefrygt til overs for verdens homoseksuelle samfund. Lige præcis, og jeg har også mange venner, der er homoseksuelle. Det var nærmere en kritik af folk, der ville bruge et udtryk som bøsseøl negativt mod folk, for det synes vi overhovedet ikke, der burde være noget om. Bare fordi man kan lide en løs øl, er man lige så sikker i sin maskulinitet, og selv hvis man ikke er, så er det også okay. Lige præcis. Godt sagt. Det er det, vi vil ikke have noget kontrovers i det her program. Det er lutter, harmoni og glæde. Ja, der findes ingen ondskab i verden. Lad mig komme med dementi, for der er en ting, og jeg ved, at mange seere, da jeg lige sagde det før, tænkte, Jonas, det passer vist ikke helt. Der er en ting, en fundamental ondskab her i verden, som du især, og som meget få andre mennesker kan døje, og som gør dig så rasende, at det kan spolere selv det bedste humør, og det er selvfølgelig den landeplage, der har hærget menneskeheden siden tidens start, så at sige. Det er jo Sverige, frygtens og rædselens nation. Et land af skuffelse og skam, og jeg synes ærligt talt, at meget hurtigt vi kunne blive afsporet af at sidde og lade det ødelægge vores podcast. Så lad os komme væk fra det. Vi hurtigt dementi, Sverige kan vi ikke lide, og det kan nærmest ikke siges nok forfærdelige ting om, hvor rædsomt et sted det er. Så lad os dreje tilbage til øl. Ja, Vi kan jo begge så godt lide lysøl, men der er jo også mørkøl. Der er også mørkøl. Det er lige præcis det. Vi deler samme holdning omkring mørkøl. Vi kan ikke lide det. Du beskriver det som flydende rugbrød. Ja, det er faktisk en gammel, tror jeg, reference til et afsnit af Firefly, den klassiske Joss Whedon tv-serie, hvor der vist var et afsnit, jeg tror det er nummer 7, Jamestown, hvor de besøger en koloni, hvor der bliver arbejdet hårdt af nogle folk, og så får de serveret en meget tyk, flydende drik med meget høj alkoholprocent og mange proteiner, fordi de både får deres næring, og samtidig bliver bedøvet af den høje alkohol, så de ikke kan lave oprør om natten. Og der bliver vist talt om, at det var noget, man også gjorde i gamle Egypten, selvom jeg ikke kan verificere det historiske fakta. Det skammer selvfølgelig over som historiker, men jeg synes, det lyder plausibelt. Ja, men det skal selvfølgelig siges, altså, selvom jeg ikke kan lide mørkøl, så kan jeg godt se nogle kvaliteter, der kunne være gode ved den. For eksempel, at generelt mørkøl har måske noget mere flere smagsnuancer, end pilsner har. Weissbier kan faktisk også godt have det samme, men det er sådan lidt mere lette smagsnuancer, hvor mørkøl har alle mulige frugtige og sådan noget, men det falder stadigvæk ikke mig ind at drikke det. Nej, der er jo så mange, der vil pege på, at mørkøl også er den mere traditionelle maskuline øl at vælge, og det som rigtig mand drikker. Eksempelvis er der jo Guinness fra Irland, og her vil der jo kunne siges mange næsvis ting om irerne som nogle hårdt arbejdende kartoffelknaskere, der har brug for deres proteiner, men det vil I igen ikke høre et ord om herfra. Kun respekt og sympati til de irske folk, der ved grød ikke har haft det let altid, og brygger en meget dejlig Guinness, som mange mennesker uden tvivl nyder. Eksempelvis så jeg forleden filmen Kingsman, hvor Colin Firth jo skulle repræsentere ærketypen af en gentleman og drak et fint glas Guinness. Jeg siger blot, det falder ikke i min smag.
Og jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har eksperimenteret nok med det, men jeg har hørt rundt omkring, at genis er det, som rigtige ølkender ofte elsker, og det er noget, man skal lære at drikke. Hvad har du hørt om den teori, Kåre? Det, jeg har faktisk aldrig hørt den, men jeg kunne godt forestille mig, at det er ligesom i start, altså for nogle, lad os sige 5-6 mange år siden, så kunne jeg heller ikke lide smagen af øl eller vin. Vin har jeg stadig, det kommer an på hvilken vin. De to. Men der øl, det er bare sådan sur, bitter ting. Og nu drikker jeg den med glædelig lyst. Jeg tror måske godt, altså sammen med kaffe, jeg har ikke lært at drikke kaffe endnu, godt nok. Men der er mange, der siger, at de kunne heller ikke lide kaffe, da de startede. Det lyder som en plausibel teori. Jamen lad mig fortælle en pinlig historie fra mit eget liv, for at verificere den historie, Kåre har fortalt. Jeg tror, det var en efterskolefest, hvor vi også kendte hinanden, lærte hinanden om øl, hvor jeg skulle drikke min første Carlsberg. Og jeg synes, det var så afskyeligt, at jeg gik rundt med en sodavand i den anden hånd, og hver gang jeg tog en slurk Carlsberg, så skyndte jeg mig at tage en slurk cola, så jeg kunne få den skyllet ned så hurtigt som muligt, uden at smage den. Men jeg ved ikke, om det er en biologisk ting, og en smagsløg modnes. Jeg synes umiddelbart også, at min smag i alle kulinariske felter har udvidet sig til ting, jeg som yngre ikke brød mig om. Så det kan godt ske, at det måske er noget, man skal modnes og oplære sig i, ja. Men jeg læste en gang i et verificeret blad, som overhovedet ikke var illustreret videnskab. Det var illustreret videnskab. Men vi skal ikke gøre reklame for den slags kommercielle ting her. Det er igen rent hyggeforetagende, ikke nogen kommercielle interesser. Så læs kun illustreret videnskab, hvis du har lyst. Ja, men der læste jeg, at hvis man synes noget smagte dårligt, så var det fordi man havde forbindelse til, eller sådan... Det gjorde mig lidt ukoncentreret. Det undskylder jeg for. At man forbinder det med noget dårligt, for eksempel hvis vi siger kloak. Det synes man ikke lugter godt, fordi at... det er faktisk ikke et godt eksempel, tror jeg. Det er fordi, der er nogle molekyler, som... Det er jo sådan, man lugter, det er molekyler i luften, som er dårlige der. Men hvis du for eksempel ikke kan oliven, så kan det være noget med, at du har haft dårlige oplevelser med oliven eller sådan noget. Jeg har faktisk igen en pinlig historie fra mit liv, hvor jeg undskylder uforbeholden for den småkriminelle gerning, jeg netop nu tilstår. Jeg kommer ud fra landet, ud fra Vestjylland, og der har vi en sjov vane med, at når en nabo planter sin mark fuld af majs eller ærter og sådan noget, så kan nabolagets børn godt lige gå op og lige snuppe en pose med ærter eller majs eller andet. Så gik jeg engang op og lige tog et par majskolber, som jeg så glædeligt knaskede igennem, og jeg kom til at knaske så mange, at jeg fik kvalme. Og i en længere periode fik jeg faktisk kvalme bare ved, som Kåre siger, lugten af majs. Så igen kan jeg verificere den teori, Kåre kommer med der. Men det sker en anden grund aldrig sådan rigtig med øl, selvom man dagen efter tænker, aldrig mere øl. Og så ugen efter, så drikker du på livet løs igen. Ja, det er jo ofte den form for proces, som man går igennem i livet med mange ting, altså heroin og den slags. Man tænker tit, okay, nu stopper jeg. Men ofte så falder man i igen, og kun sympati til over for dem, der kæmper med den dæmon, og fuld support herfra, for at prøve at bekæmpe dine indre dæmoner. Ja. Det kan være svært. Meget. Fordi det er jo trods alt også dæmoner, man kæmper mod. Det er det. Jeg har selv adskillige laster, og jeg tænker, at den primære, det er også en træls hang til en vis drik, som jeg tror i folkemunde er kendt som Coca-Cola, som jeg har været afhængig af næsten siden barndommen, og ofte tænkt, at nu stopper jeg, og aldrig mere skal jeg have en cola, men jeg bliver med at vende tilbage til det. Og det er jo, og hvis ikke engang man kan hoppe af det, så tør jeg ikke engang tænke på, hvis jeg nærmer mig heroin. Jeg tror, jeg vil falde fra hinanden utrolig hurtigt. Så kun support og sympati til dig, der sidder og kæmper med heroinmisbrug. Men det med cola, altså, det her blev måske lidt off topic, men... Jeg tror godt folk vil have, jeg synes vi har bevæget os langt med sådan en freestyle. Altså, jeg har blevet opdraget sådan, at vi måtte kun få cola, og så var det kun én flaske cola hver fredag, da mine forældre stadig var sammen. Så blev mine forældre skilt, og der kom nye mennesker ind i livet, som min stedfar, og han forkælede os meget mere, og så derfor tror jeg, at vi fik sådan et kæmpe chok, mig og min bror som barn, at det bare virkelig har påvirket mig meget nu, fordi jeg er også sådan lettere afhængig af sodavand. Men ja, lad os trøste os ved, at det i det mindste er godt for markedsøkonomien, at vi kører meget sodavand. Det jeg tror jeg, der er mange folk, der er mange led ude i den markedsøkonomiske kæde, er meget glade for, at vi sørger for, at
Coca-Cola-industrien kan blomstre op og sprede sine kommercielle interesser til gavn for hele planeten. Så på en måde, der offrer vi også lidt os selv. Det har du ret i. Så på den måde er vi nogle gange lidt de største helte, uden at tænke over det. Men ja, næste emne på dagsordenen. Ja, det er segmentet, vi har valgt at kalde forventninger til de fremtidige intergalaktiske miljø. Ja, jeg anerkender ærligt, at min broder Lasse nu er fuldt berettiget til at skrige nerd af sin computer i en meget fin Simpson-reference, som jeg siger på, vi alle sammen værdsætter. Ja, og det skal også siges, at den her podcast kan måske have en tendens til at gå i en lille smule nørdet retning, fordi vi er jo studerende. Ja. Og vi har en baggrund af at være sådan lidt nørdet. Sådan er vi, og det skal der også være plads til. Men ja, intergalaktisk samfund, min forventning til fremtidens intergalaktiske samfund er nok, jeg tror det bliver meget, meget ligesom det er i dag, så at sige, at vi kommer til at sprede os ud til andre planeter, og så bliver det også hverdag. Det bliver ikke ved med at være fantastisk i al evighed. Altså da man først fik mand på månen, der var det meget too high tænk engang, men nu til dags der er det jo, ja, bevares. Det kunne jeg da også have gjort. Og sådan tror jeg også, det bliver med det intergalaktiske samfund. Det bliver da meget sjovt i starten. Så skal jeg til Neptun og lige have nogle billeder. Men efterhånden, der tror jeg også, det bliver en hverdagsting i høj grad. Og rumvæsener, hvis vi en dag møder dem, så kunne jeg forestille mig, at de lignede os utrolig meget. Og også tænke, at okay, jamen det kender jeg godt. Og jamen så, hvor herre bevares nok sagt om det. Det tror jeg, det bliver meget stille og roligt affære. Det er ikke sådan noget, vi skal gå og være alt for urolige for i hvert fald. Vi kan godt glæde os, for jeg tror, det bliver et stort fremskridt, men så tror jeg heller ikke, vi skal lade begejstringen løbe af med os. Nej, men den egentlige grund til det her, det var fin introsnak. Det er det her segment her taler vi om sci-fi-relaterede emner, som det der, og vores forestillinger til fremtidige medier og mobilitet er såsom computerspil, serier og teknologi/viden. Yes. Og vi har begge to set Ascension. Jeg ved ikke om har du set de sidste 2 afsnit af den? Nej, der er utrolig mange afsnit af forskellige ting på min tallerken lige for tiden, så jeg må indrømme, at Ascension, det har kun set første afsnit, men jeg var dybt benådet og ærefrygt gødet med ærefrygt spredt ud over mig. Og ja, jeg tænker, at Ascension, en tv-serie, som vidt jeg har forstået, går ud på, at menneskeheden skal finde et nyt hjem på et eller andet niveau, rejse ud og kolonisere en eller anden fjern stjernested. Og der vil jeg sige, at den repræsenterer i høj grad et håb, som jeg tror mange mennesker deler i den her tid, hvor frygt er blevet så stor en industri, at hvis bare vi kunne rejse væk og finde et nyt sted og få hele den der opdagelsen af Amerika, boom, begejstring i gang igen, så vil alting blive bedre. Og det tror jeg da også er et rimeligt håb at have, hvis man tænker over, hvor langt vi er kommet i de sidste 200 år. For 200 år siden havde man da foreslået, at man kunne få en mand på månen, så tror jeg hurtigt, man kunne være fået en ordentlig kindhest og bedt om at komme tilbage på arbejde. Den slags pjat var der slet ikke tid til. Og der tror jeg, om 200 år, der kan det sagtens være noget af det samme, vi hører med interstellare rejser. Ja, og vi burde måske lave sådan en speciel afdeling, hvor vi siger spoilers, fordi den kan godt være lidt svær at snakke om uden spoilers, og vi vil helst ikke spoil den for jer, fordi det er altså en fantastisk fed serie, og man skal selv opleve den. Jeg var meget, jeg vil ikke sige, at jeg havde granatchok, men dog så havde jeg lige brug for lige at sidde der og tænke, nå, det var alligevel, det er den grundsøjle, vi står på. Det er Ascension. Det var alligevel nødt til lige at stå op og sige, da jeg havde set den spoiler, som vi ikke spoiler her. Ja, og vi kan godt lige lave et segment, hvor vi siger spoilers, skip frem til denne her timecode, som man jo gør. Vi er meget moderne på den måde, ja. Så undskyld mor, så frem det virker forvirrende, men jeg skal nok... Altså hvis du ser det her på YouTube, så tager du og trækker den her lille runde dims, og så trækker over til det tal, som vi viser på skærmen. Ja. Så simpelt er det. Men nu hvor vi kan tale frit omkring det her. Så viser det sig faktisk, at de ikke er på vej ud i rummet, men de er bare en stor simulation, der lader som om de er. Ja, lige præcis. Og det har jeg sådan lidt delte følelser omkring, fordi altså det er sådan en ret fedt plot twist, men det er også lidt, så de er ikke engang i rummet overhovedet alligevel. Og så er det knap så sci-fi. Så er det bare sådan en studie af menneskeheden egentlig. Og det synes jeg også er meget selvoptaget på en ikke særlig charmerende, egoistisk måde. Faktisk.
Det er lidt bait and switch. Så, ja. Men ellers, altså, men altså på den anden side, så er det også sådan super fedt, fordi så ser man sådan, at hvordan de her mennesker trives i det her. I starten, så tænker man egentlig, den er sgu egentlig meget ligesom Battlestar Galactica på en måde. De prøver at overleve alle de forhindringer, der kommer igennem dem. Det Battlestar Galactica var på mange måder lidt omvendt, hvor man først troede, at når de er nok på jorden, noget der ligner jorden, men så viser sig, at det er de slet ikke, og de skal faktisk hen til jorden. Ja. Det er lidt omvendt Ascension. Descension vil nogen kalde det, men ikke mig. Men så er det sådan lidt, så er det bare sådan en simulation af det. Det er også meget fedt. Ja. Det er en generelt god serie, og så laver den lidt Firefly-tricket. Ja, og det er også ærgerligt, men det er jo desværre i det markedsøkonomi igen, at der er konkurrence om de knappe midler, og nogle gange så er der ting som Van Gogh, eksempelvis, det var Van Gogh, ikke? Det var ikke Rembrandt. Det var Van Gogh, ja. Van Gogh, ja, som bare ikke bliver værdsat af de kommercielle enheder i deres egen tid, og det er super ærgerligt, men til gengæld, lad det være sagt, at det måske også er bedre at have elsket og have mistet, end aldrig at have elsket. Lige præcis. En tennisreference, og man kunne jo også, hvis Firefly så, som en kendt filmsaga, der får en fornyelse her senere i år, som ikke vil blive nævnt med navn, der tror jeg, at mange folk har været glade for, om den bare får lov til at dø og hvile i fred, så man ikke ligesom havde fået dens arv korrumperet, det der kom senere. Tænker du på filmen, lavet efter Firefly, eller? Nej, jeg tænker på Star Wars. Jeg prøvede at være lidt diskret omkring det, men det er også okay. Nå. Okay. Ja, og der behøver nok sagt om den sag igen. Ingen vrede herfra. Kun accept af, at de gjorde sikkert deres bedste, og jeg skal ikke sidde her og sige, at jeg kunne have gjort det bedre. Ja, lige præcis. Men ja, altså, Firefly var også en super god sag. Altså, jeg tænker, selvom man ikke engang er til sådan noget science fiction noget, så er det stadigvæk spændende plotline, fede karakterer, virkelig dybe karakterer, man lærer dem at kende. Og så er det også morsomt og sådan lige har. Det er ikke sådan en deprimerende Dark Knight, hvor er det dog trist det hele. Ja, og det har sådan en god blanding mellem det alvorlige og så lidt det der catchy i eye, altså. Ja, fordi jeg synes også meget høj grad, at det afspejler min åbningsreplik med, at ja, Interstellar, halløj, det er da meget fint i starten, men meget hurtigt, så bliver det også temmelig hverdagsagtigt. Og så er der almindelige hverdagsproblemer, som er evige, som man også skal håndtere i et interstellart samfund. Og det viser Firefly meget godt. Altså, der er jo nogle episoder, hvor de skal sådan flyve medicin over til en anden planet, fordi de bare mangler det, og viser hverdagsfolks almindelige problemer og sådan noget, at de sulter. Ja, der er også hvor de skal transportere køer, og så har de et problem med at få opsat sådan en kvægindhegning. Og det synes jeg er bedre noget andet illustreret, at kvægindhegning er et problem, menneskeheden har kæmpet med lige siden vi først begyndte i bundestenalderen, neolitikum, som hr. Rosen sikkert vil værdsætte, at jeg kaldte det. Så er det kvægindhegning et problem, vi altid har kæmpet med, og vil fortsætte med at kæmpe med i milliarder af år, så længe kvæget findes nærmest. Eller hvis der pludselig kommer en mærkelig sådan Planet of the Cows twist, så måske indhegning af mennesker af køer. Og det tror jeg heller ikke, man skal undervurdere. Ja, og det kommer tilbage til Battlestar Galactica igen egentlig, fordi der har man også problemer, som det viser egentlig også mange af de her problemer, ligesom Firefly, men der er en vis karakter, der får kræft, og det kan de ikke rigtig helbrede, fordi det har de stadigvæk problemer med, selvom det er en meget futuristisk verden. Ja, og ja, folk har problemer med at holde op med at ryge, og nej, hvem skal jeg vælge at tage med til afdansningsbal, og er de her hele for høje, skal jeg hoppe med på konventionsvognen og få en mærke, den slags ting, som vi også undrer os over i dag, bliver også fint afspejlet i Battlestar. Måske skulle vi hoppe videre til næste punkt, folk har jo heller ikke hele dagen, jeg er sikker på. Ja, og det her, det bliver så også lidt nørdet, lidt segmenteret mod dem, der spiller computer. Det er også et fascinerende koncept, selvom man ikke spiller computer, vil jeg sige, fordi der er jo det her spil i omløb, som er fuldstændig brugerstøttet på Kickstarter, som hedder Star Citizen. Og det er et spil, hvor ham, der laver det, egentlig så laver han bare et spil, som han selv virkelig gerne vil spille. Det er ikke Cæsar, der har lavet det. Det er en, der hedder... jeg kan faktisk ikke huske, hvad han hedder. Robert et eller andet.
Men han kunne lige så godt have været Cæsar. Han kunne lige så godt have været Cæsar. Men ja, og det her spils koncept er egentlig, at der er et univers, Som der er i dag. Som der er i dag. Og hvor du egentlig selv skal opfylde din rolle i det her univers. Som du skal i dag. Ja, så det er så med rumskibe og det, altså fokus er lidt ligesom en bare rumskibssimulation, kampsimulation. Men det går også ud over det, så du kan være en læge, eller du kan være en miner. En minearbejder er det til eksempelvis steinmoder, så frem du ikke er klar over, hvad en miner det er, fordi det var jeg det var også meget ukorrekt sagt. Jeg var heller ikke klar over, hvad det var. Jeg har lige måttet slå det op. Men ja, og det er også det er ret revolutionerende spil, både på grund af grafikken er virkelig, virkelig fantastisk. Og hvis man ikke kan lide gameplay, så er det næsten værd bare, hvis man har en god nok computer selvfølgelig, så bare at kigge. Revolutionerende. Altså bare at kigge på scenografien. Ja. Og det er også på tide, synes jeg, for jeg har tit følt, når jeg sådan går rundt i universet og tænker, hvad er min plads? Så jeg ønskede, at der var et sted, hvor jeg ligesom kunne udfolde mine indre miner og sagt, okay. Minearbejder. Ja, præcis. Minearbejder. Og efter hele den her, vi nævner ingen navne, men efter hele den her affære der tror jeg, der er mange mennesker i Europa, der vil ønske, at de kunne have været minere og fortsat deres minering. Og der tror jeg, at Star Citizen opfylder et meget bredt, et ønske, som har meget bred folkelig appel, et behov, som der efterspørges i meget høj grad. Ja. Så derfor tror jeg ikke, det kan undgå at blive andet end succes. Og de har altså allerede fået sådan næsten over 60 millioner bare af crowdfunding, som det hedder. 60. Og det andet ting er, at det er ikke sådan et spil, der kun fokuserer på kamp, som nærmest alle videospil gør nu om dage, og de bliver også meget karakterløse videospil, at det var ligesom det nye spil Order 1868. Jeg tror det er 1886. 1886, ja. Ja, det har fået vid kritik for at være meget pænt scenografisk, men simpelthen bare gå op i ren too high pow. Og det kunne man have fået, det har man fået i mange år. Nu vil folk have mere. Ja, altså det er lidt ligesom film. Der skal være lidt dybde i det. Actionfilm er jo også fine nok, altså nogle actionfilm, men man kan godt få for meget af bare det der overfladiske eksplosioner. For det har vi da jo vist også efterhånden fået nok af til hverdag. Ja, altså, det var jo et stort hit i 90'erne, hvor Sovjetunionen lige var kollapset, og Francis Fukuyama bedårede mange med at sige, at historien var slut, og nu skulle der ikke være mere krig. Så sad mange og tænkte, det er der også godt nok, men så kunne vi da i hvert fald simulere det. Men nu til dags, der er det ligesom flammet lidt op igen. Vi havde en meget sørgelig affære i vort kære lands hovedstad for ikke alt for længe siden. Og så tror jeg, at mange folk ønsker, at man måske også havde noget lidt andet. Hvis ikke til at fuldstændig erstatte det, så til i hvert fald at supplere det. Supplere hele den her krig og vold og semodernitet. Og det kunne for eksempel være mening, tror jeg, mange folk synes, at hvis lige der var lidt mere af det i videospil, så ville det hele blive lidt bedre. Ja, det er også sådan en generel tendens i videospil egentlig, at det er blevet meget specielt PlayStation, synes jeg, at det er meget generisk. Sådan er et PlayStation-spil. Det handler egentlig bare om, at du skal rundt og slå folk ned, og så kan det være sådan lidt variation med, enten gør du med en økse, eller gør du det med et kæmpe kanon. Eller 2 økser. Eller 2 økser. Det er ikke det, der skal komme an på for PlayStation. Det er ikke der, den føler sig begrænset, sådan, hvad du anvender. Det er mere den der dimension med, okay, er der mere, vi kan udfordre i den her nye kunstneriske platform, end 2 øksekanoner. Og der tror jeg, der er mange, der ønsker, kunne I ikke lige tage at udfolde de indre ambitioner, der er om ligesom at udfolde sig selv, ikke bare som miner, men også som kollektiv på et kosmisk plan. Altså man kan også sammenligne det lidt med, hvis man har et kortspil, og du spiller kortspillet krig, det er der jo ikke meget ved. Det er jo bare vende et kort, og se om du har det højere end det andet. Det er der ikke noget spil i. Det er bare chance. Se hvad der kommer for sådan. Men hvis du tager sådan noget som Vist, et dansk spil. Jeg er ikke så meget ind til danske kortspil. Det er det mine kære fader, shout out til dig, Magn, er stor fan af Vest, og det er der meget stor strategisk element i. Nemlig, og det er nemlig det, der gør, at det giver et spil
man skal spille, og ikke bare sådan mindless action bare. Ja, tankeløs aktion, der burde være mere til eksistensen, eksempelvis mening. Ja, for eksempel det. Nu hvor vi er på emnet computerspil, så er der jo kommet Oculus Rift, virtual reality headset. Og det er jo det, hvis du ligesom jeg synes, at det der med at være pjat, så er det, har jeg fundet ud af, et par briller, som du tager på, og så ser du i brillerne i stedet for verden omkring dig lidt tydeligere. En helt anden virkelighed, og ja, det er ligesom at kigge ind i en computerskærm, men uanset hvor du kigger hen, så følger computerskærmen med dig, og det ser ud som om du er inde i den her virtuelle verden. Og der er begrænsningerne jo nærmest endeløse. Ja, som jeg har forstået... Eller undskyld, det lød fjollet. Begrænsningerne er ikke endeløse. Der er ingen begrænsninger, så mulighederne er endeløse, og begrænsningerne ender meget brat, og er ikke ret mange. Det var det, jeg ville sige. Undskyld. Ja. Nå, men sådan jeg har forstået det, har der været mange forsøg på det her før, men hvor det bare var gået virkelig dårligt. Men nu virker det til, at... Ej, Tøj, det er i høj grad lidt en kritik af dig. Det der havde vi forventet mere. Ja. Men jeg kunne ikke godt lide George Formby soundtrack, den der Puss Vindue-mission, det er blevet med mig lige siden. Men som jeg vil ved at sige, så er det som om, de har fanget det den her gang, og det virker, altså, de er stadig ved at udvikle det, og der sådan, bare efter de sidste år er der kommet lige pludselig mange flere versioner end kun Oculus Rift som reality headset. Men og det får mig også lidt til at tænke på, fordi jeg så jo Matrix i går sammen med dig. Ja, jeg stod godt nok og lavede mad, men jeg har set den før, og den kan varmt anbefales. Og det er noget, jeg egentlig har tænkt på, at med virtual reality, at... Virtual virkelighed. Ja, det starter med, at vi kan være i den her verden. Og jeg har sådan... Måske ender det bare med, at vi sidder ligesom i Matrix, så sidder vi bare i en stol, plukket ind, med en tube, der mader os. Og så sidder vi bare derinde i den virtuelle verden, i stedet for den rigtige verden. Ja, min tanke er i høj grad det samme, at efterhånden som ens muligheder for at udfolde sig selv som miner bliver så realistisk, så er der ingen grund til at hoppe tilbage i den virkelige verden. Så kan man 100% indleve sig i den verden og pludselig tabe sig selv, som man også kan i heroin. Så på den måde er det jo både en mulighed og en fare, en risiko, som man skal være bevidst, ikke bare som individ, men også som kollektiv. Ja, men som I ved, så er der jo ingen fare i verden, i hvert fald ikke i vores podcastverden. Så jeg vil lige sætte den lyse side på, hvor jeg tænker, altså hvis det kommer til at ske, så sker det først om mange år. Fordi jeg tror stadigvæk, at mennesket vil have denne her idé om hvad den virkelige verden er. Det var også element, der blev diskuteret i The Matrix, at menneskeheden blev ved med at føle, at der var et eller andet skævt, og så vågne op for den her drøm. Ja, men det er ligesom, der kommer nok til at være få tilfælde af, at der er folk, der ikke gider at gå ud. Ligesom der har været med andre computerspil, hvor folk blev så afhængige af World of Warcraft, at de døde, fordi de ikke spiste, eller sådan noget. Og sympati til dem, der har lidt den meget triste skæbne. Ja, men altså, der vil altid være undtagelser, men jeg tror generelt, fordi jeg tænker, at mange af dem, der spiller computerspil, er ikke så påvirket, som man generelt går og tror. Det er en meget ondsindet stereotyp. Ja, lige præcis. Altså, jeg spiller computer, og jeg føler mig ikke påvirket af det. Jeg vil gerne spille mere computer. Ja, men det er der nogle gange ikke så meget tid til i studieverdenen. Nej, ikke endnu i hvert fald. Men med virtuel virkelighed, så er mulighederne som sagt mange. Også for at spille noget mere computer. Ja. Så lad os gå videre til det næste segment. Og det er... jeg tænker, at det her det bliver sådan en sådan gennemgående ting sådan for hver podcast, vi har. Vi kalder det ugens kæledyr. Ja. Hvor vi taler om... vi diskuterer, hvilke kæledyr, der passer til den givne uge. Dyrene behøver ikke at have sin eksistens i den virkelige verden. Så det er også mytiske væsener, eller 100% ren originale fantasidyr. Lige præcis. Og den første, der er på listen, er et godt spørgsmål. Katte versus hunde. Ja. Her er jeg ofte meget syg, for jeg har de få gange, vi har haft kæledyr i min tilværelse, har det været hunde. Det seneste eksemplar var en West Highland White Terrier, som jeg har været
Så måske da den var der, glemte jeg lidt at værdsætte den, før den var væk. Men siden der har jeg tænkt meget, at skulle jeg have et kæledyr, så ville det nok være en West Highlander White Terrier. Og det er som sådan ikke, fordi jeg foretrækker hunde frem for katte. Jeg synes også, at nogle hunde kan være meget frastødende. Ligesom nogle katte kan, især de der barberede katte. Sphinx. Så de Sphinx-katte. No hate til Sphinx-katte, I har ret til jeres eksistens. Men hvis jeg har valgt, så tror jeg tager en West Highlander. Men på det brede emne, hunde versus katte, så vil jeg sige, at hunden er mere passioneret, mere elskende, mere i kontakt med sine følelser, mens katten måske appellerer mere til det rå, distancerede intellekt. Det er, altså man kan vel have mange perspektiver på det, og der er jo, altså man har det med at sætte virkelig meget op, altså er du kattemenneske eller er du hundemenneske? Men der vil jeg nok definere mig selv som kattemenneske, men i generelt så elsker jeg bare dyr. Ja, altså selvom jeg ser en hund, som jeg synes er afskyende, så kan jeg ikke lade være med at gå ind og sådan klappe den, fordi jeg bare kan lide dyr. Her skal jeg sige, at jeg hader i høj grad dyr, og det er ikke bare fordi jeg også hader børn. Nej, igen, nu bliver jeg lidt negativ, undskyld. No hate på en bredere perspektiv. Jeg siger bare, at jeg personligt har altid følt mig lidt ambivalent i forhold til, ikke fordi der er noget i vejen med, at det er mit problem og ikke jeres. Så er det sagt. Men nej, jeg tænker nok, skulle jeg vælge, så ville jeg nok være... Det ved jeg snart ikke. Det ved jeg faktisk næsten ikke. For jeg synes måske, at katte appellerer mere igen til den der form for lidt distanceret, stille og rolig livsstil. Det med at gå ud sådan og gå med hunden og hele tiden være op og køre for at gengælde hundens entusiasme. Det er måske lidt emotionelt taxerende for mig på et niveau, jeg ikke helt er vant til. Så skulle jeg vælge, gun to my head, så ville det nok være en kat. Ja, en af mine venner opsummerede en gang sådan hunde versus katte er, hvis man har en hund, er det meget nogle gange et mester-lærling forhold. Altså du er mesteren over hunden, fordi det er dig, der skal irettesætte den, og det er dig, der går ture med den og sådan noget. Men i forhold til katte, de skider på alt. Nogle gange, bogstaveligt talt, så skider de på alt. Ja, det er igen en distanceret intellektuelle type. De er alt for abstrakte til sådan at på den måde at forholde sig til dig og til den verden, du er en del af. Men katte, jeg synes katte i forhold til hunden, så har katte sådan, de har meget mere personlighed. Hunden har lidt bare den samme personlighed, eller også er det bare ansigtet, der gør, at de har en personlighed. Altså, det er hvad jeg synes. Men hvor jeg synes bare katte, der findes så mange forskellige katte, og de er så mærkelige alle sammen. Nævn 2 typer af katte. 2 typer af katte. For jeg kender ikke nogen racer af katte. Jeg kender forskellige hunderacer, men jeg synes aldrig, jeg hører katte anser som andet end en kat. Eller en bagbrugskat. Altså jeg ved, der er en Maine Coon. Det er en virkelig søde katte. De er meget pelsede og ret store. Jeg elsker pelsede dyr mest egentlig. Men det er jeg tror gerne til, at jeg vil høre noget om siameserkat. Er det, hvad det lyder til? Det ved jeg. Jeg har faktisk aldrig set en siameserkat. Jeg ved, der er noget, der er en skov norsk kat. Og det er også bare en stor kat med lidt mindre pels. Og så, ja, jeg tror det er fordi man ikke rigtig kan se så stor forskel på katte igen, at man ligesom hunden går så meget op i race. Altså jo, altså, der er den kat den er rød, den kat har lidt længere pels, men ved hunden, hvor det sådan, altså hvis du tager en labrador, så har den et ansigt med en lang snude, hvis du tager en bulldog, der bare er helt flad. Men ja. Men jeg synes, vi skal gå videre til det næste dyr, som vi skal diskutere, om det kan være ugens kæledyr, og det er slanger. Så det er jo sådan lidt en anderledes ting. Det er jo ikke så mange, der har slanger. Nej, jeg kender engang en ung mand ved navn Anders, jeg kender ham på mange måder stadig, som havde 2 skorpioner. Jeg har spurgt ham, jeg havde spurgt ham, Anders, hvorfor ikke slanger? Hvorfor kunne slanger ikke være et fint alternativ til skorpionen? Jeg synes, de 2 har meget til fælles, begge 2 reptiler, eller er skorpionen et insekt? Jeg tror, at skorpionen er et insekt. Ikke hænge mig op på det. Jeg undskylder uforbeholden, så frem det skulle være forkert. Men det korte og lange er, at jeg mener, at slanger kan være udmærket kæledyr. Der er selvfølgelig et fareelement, men... Kom man på, hvilken slange du har? Ja, især hvis det er en farlig slange. Men så frem du sørger for at tage dig godt af den, så tror jeg sagt, der kan opstå et kærligt forhold mellem slange og menneske. Det tror jeg ikke er en emotionel dimension, man skal lukke øjnene for. Nå, det er det, jeg tænker, som vil være problemet for mig, at jeg tænker, fordi man skal have en slange i terrarium. Det er anden bøjning neutrum nominativ til Herr Mathisen.
Det er lige hvad det er. Men det tænker jeg, at så kan man godt blive distanceret, også fordi, okay, det kan godt være, at man klapper sin slange. Jeg tror mere, man ærer den. Nå, så er det ikke en klapperslange. Nej, men hvor jeg tænker, altså ved en kat, den er der nær hele tiden, hvor du ligesom har den her glasmur, sådan både mentalt og fysisk i forhold til slangen. Ja. Men det er helt klart mere interessant dyr, end at have en kat eller en hund. Der vil være utrolig meget identitet i at have en slange. Jeg tror meget hurtigt, du kære lytter vil blive kendt som ham eller hende med slangen, så frem du skulle anskaffe dig en slange. Men hvis du godt kan lide at blive sådan, altså, have et markat selv, det er så er utroligt, slangen et godt dyr. Der har aldrig været så mange mennesker på jorden, som der er lige nu. Så hvis du synes, at du falder i den grå mængde og har brug for et eller andet til at stå ud, så få dig en slange. Det kan kun anbefales, fordi jeg vil i hvert fald aldrig nogensinde i hele mit liv glemme den person, der havde en slange. Især ikke, hvis den er meget giftig. Men nu tænker jeg, at vi skal egentlig sådan lidt til back on track, som man siger på engelsk. Fordi tilbage det er på sporet. som man siger på dansk. Fordi vi skal jo finde en slange, der reflekterer den her uge. Ja. Og jeg vil sige, fordi den her uge har været, nu begynder foråret sådan rigtig at komme. Det nærmer sig virkelig. Sidste uge, der var foråret på vej, men så var der sådan lidt solskin, og så var der snevejr, solskin, sådan lidt på samme dag. Og nu er solskin ved at begynde at få overhånden. Ja, solskin er ved at vinde over sneen. Og hvilket dyr er ikke bedre at have i en solskinsuge end en enhjørning? Ja, umiddelbart vil jeg sige, at enhjørning vil jeg mere associere med månen, for at være ærlig. Men på den anden hånd, når der er meget sol, er der også tit meget måne, fordi skyerne forsvinder, og så kan månen jo også godt skinne igennem. Ja. Og klare forårsmåneder. Og ja, altså nætterne er jo stadig mørke, og jeg er meget pæne måneder, så jeg vil umiddelbart sige, at enhjørning er en ganske udmærket kandidat. Men så der er mange, der nok vil sige, sådan, jamen, en enhjørning er jo meget sådan feminin, og så hvis man er en mand, så vil man jo ikke have sådan noget feminin noget, hvis man vil være maskulin. Men så skal man til huske, at enhjørning er Skotlands nationaldyr, og er der nogen lande i verden, i hvert fald i Vesteuropa, der er mere maskulin end Skotland? Det tror jeg ikke. Altså, de har nederdel på, og ikke kvinder. Nej, men jeg tror måske, fik jeg at vide på et tidspunkt, at det er udtrykt nogle lidt feminine elementer, kan være et tegn på stor sikkerhed i sin egen maskulinitet. Det har jeg skal også hørt engang. Og jeg kendte engang en herre, jeg tror også, de kendte ham ved navn Lasse. Ikke min bror, jeg nævnte før desværre, som gik i kilt ofte, og der kunne han tit få sin erbødighed kompromitteret i forlængelse af at have den kilt. Og det tror jeg også viser stor selvsikkerhed i sin egen mandlighed. Og hans lange hår. At være villig til at løbe den risiko. Shout out til Lasse, hvis han hører. Eller ser. Eller får berettet af en ven. Eller lugter. Lugter til podcasten. Hvorfor ikke? Nej, men så skal man også overveje, at hvorfor er en enhjørning lige pludselig blevet associeret med regnbuer og sådan noget glæde og piger. Altså jeg ved i hvert fald, at der er en myte, som jeg engang har læst i, kan også anbefales, om at enhjørningen kun kan tæmmes af en jomfru. Og det tror jeg måske kan være roden til, at den bliver associeret med kvinden. Og det er jo også meget forlængelse af Elisabeth den første, jomfrudronningen, der i høj grad indsat lidt mere dominerende linje over for Skotland end tidligere engelske monarker måske havde været i stand til. Det var efter hende, at vi fik unionen mellem England og Skotland med James den første og 6. af Skotland. Så der er igen det med jomfruen og enhjørningen, der har et forhold der. Så der tænker jeg umiddelbart, at den association kommer fra. Men Robot Unicorn, hvad hed det spil, der var fremme? Robot Unicorn Attack. Ja, det tror jeg måske også kan være en stor del af rådet. Ja, men det var ligesom sket før, tror jeg. Min teori, det er, at den hænger sammen med sådan en anden ting, som er, at heste er blevet utrolig feminiseret. Mystisk nok, for det plejer jo at være dyr, der var meget associeret med maskulin virilitet og krig og konflikt, som nogle mænd er. Nemlig, og det hænger sammen med hestens feminisering. Fordi en enhjørning er jo mere eller mindre bare en hest, en hvid hest med horn. Og jeg tror, det hænger sammen med det. Altså hesten er blevet feminiseret. Måske, jeg hørte en af mine venner tale om, at det kunne være, altså hans teori var,
at det var fordi, at hvis man havde en egen hest, det begyndte at blive associeret med, at man skulle til at passe den. Og i vores samfund, så begyndte det ved at være sådan lidt feminint at skulle til at passe dyr. Det var ikke sådan, det blev ikke set som maskulint længere. Og så derved er hesten blevet feminiseret nu, at det er kun piger, der rider. Lad mig spænde videre på den tråd og lige nævne, det er også meget trist, og knap 101 års jubilæum fra 1. verdenskrig, hvor hesten jo desværre ligesom trådte ud af det militære repertoire. Den sidste krig med kavaleri. Ja, det var jo desværre en masse britiske officerer, der havde været vant til heste i boerkrigene, som så tænkte, at den kan da sagtens bruges her også. Der viste sig desværre tog fejl, og det viste Steven Spielberg også meget fint i filmen War Horse. At det var måske ikke den bedste idé, og på den måde holdt hesten op med at være et militært element, og gled måske lidt ud af den maskuline referenceramme i forlængelse deraf. Det lyder faktisk meget sandsynligt, synes og, jeg. Jeg ved ikke, det er jo så op til dig, lytter, at bedømme, om vores teorier holder vand. Jeg ved ikke, om man senere kunne klippe element ind, hvor vi lige viser et billede, vi har hængende af slaget ved Gaugamela, hvor der er en rigtig masse heste med. Og også, mange af de portrætter, der hænger rundt omkring her i rummet, har heste i krigsscener, men det kan være, at vi kan klippe det ind senere, ellers så kan jeg love, at de vil optræde i et senere podcast. Ja, det synes jeg, nu hvor du siger det, det var rigtigt også sådan på nærmere refleksion. Der er mange billeder, også bare store statsledere, så de sidder på en hest. Der er en meget fin statue af hans kongelige højhed Christian 10. her i byen, hvor han sidder på sin hest. Byen Aarhus. Ja, nede ved domkirken, sort. Meget fint. Men udover det, så er det lidt spøjst, fordi en ørnjørning er jo mega ud. Den har et horn i panden, som den spider folk med. Jeg tror, det er en reference til Joss Whedons Cabin in the Woods, Kåre han kom med her. Og ja, det er sandt, enhjørningens primære offensive element ville også det blive set som dens horn. Men den kan også sparke ligesom alle andre heste jo. Det kan gå ud. Men jeg har tit hørt, at enhjørningens primære karakteristika skulle være dens ualmindelige fart og adræthed, der gjorde, at den kunne løbe væk, før det overhovedet blev nødvendigt for den at komme i konflikt med nogen. Så er det godt, den havde et horn. Ja, præcis. Enhjørning, fin repræsentant for den nuværende årstid. Dejligt dyr. Men hvilket dyr synes du reflekterer ugens? Den her, hvis jeg skulle vælge, så lad mig lige tænke mig om, jeg bliver nødt til at sige noget i en vis fart, for vi kan ikke sidde og kede os hele dagen. Så vil jeg umiddelbart sige, at min uge, der startede i går, har været en meget behagelig uge, hvor jeg har sovet godt, så jeg tror umiddelbart, at jeg vil vælge dovendyret. Dovendyret? Det synes jeg er også meget god. Fordi det er lige den tid her, hvor vi går fra den meget mørke vinter til den lidt lysere tider, hvor man så ikke kan sove helt så længe uforstyrret uden at blive ramt af lys. Og det synes jeg tit, at dovendyret reflekterer den overgang, hvor man virkelig føler sig træt og doven, og man får ikke sovet nok, og man kan godt blive lidt udmattet. Og så hænger man som dovendyr og vil ønske, at det kunne være lidt mørkere endnu. Ja, vi burde måske ændre det til sidste uge, fordi den her uge er jo knap nok begyndt. Ja, desværre. Men jeg har store forventninger til den her uge. Det har jeg også. The Week of the Sloth til vores internationale lyttere. Ja. Eller også kunne vi sådan lave sådan en prædikation med, om hvilket dyr ville komme til at reflektere den her uge. Jo, ja. Det tror jeg er en god idé. Det kan vi jo tage nærmere bagefter. Det er en knibbelfilm idé. Men i forhold til med heste, gentlemanship. Ja, det var mit lille tilskud at diskutere gentlemanship, og igen i forlængelse af filmen Kingsman. Jeg så her forleden, der jo går meget op i det med en gentleman, og man undrer sig jo tit, hvad er en gentleman? Er det en måde at klæde sig på? Er det en måde at opføre sig på? Eller er det bare en eller anden oldnordisk idealtype, som der ikke rigtig har nogen relevans længere? Kåre, hvad er dit indtryk af en gentleman? Hvad vil du sige skal være til stede for at kunne kalde dit vid en gentleman? Og kvinder kan også sagtens være gentleman. Det er ikke det, skal komme på. Woman? Ja, præcis. Eller bare en lady, tror jeg, man vil kalde det, uden at jeg ved det. Ja, det lyder plausibelt. Men altså, gentleman, altså i ordene ligger det jo gentle, som betyder jo, det gentle nu betyder. Det er vist noget med rolig eller blid. En blid mand. En blid mand, så det er vel noget, altså for mig ligger det i, at man sådan er egentlig bare generelt høflighed. Det behøver ikke være over for kvinder, det kan være over for alle. Også hvis man jo ikke er til kvinder, så kan man også være det over for mænd. Altså man kan altid være det over for mænd. Jeg synes bare generelt over alle, så opfører man sig høfligt, hvis man er en gentleman. Og det er jo også, der ligger også lidt det her
i ældre dage, hvis man var i hoffet, var man jo en gentleman. Og i renæssancen var der jo The Chapel Royal of Gentlemen, tror jeg det hed. Som var nogle korsanger, som var royale. Jamen her tror jeg igen, man kan citere Ernest Hemingway, hvilket man ofte kan, og sige, at manners maketh the man, manerer skaber manden. Og jeg tror i høj grad, du var ret, Kåre, at gentleman var ligesom et engelsk forsøg på at jeg vil nødt til at sige pacificere arbejderklassen, men at vise de folk, der var mindre privilegerede end gentleman, at det at være overklassen behøvede ikke betyde, at man ville undertrykke andre. Man kunne være høflig og forstående. Men jeg har hørt på et tidspunkt, at den tekniske definition af en gentleman er en mand, hvis formue er så kolossal, at han ikke behøver at arbejde for at tjene til dagen og vejen. Og det var jo ofte i forlængelse af Bank of Englands oprettelse i 1694, skulle jeg mene, der jo gav en konstant renteafkast på omkring 3%, som gjorde, at hvis en forfader havde investeret i Bank of England, så kunne du få rater af den investering tilbage, som gjorde, at du ikke behøvede at arbejde. Og i forlængelse af den her velstand, der tror jeg så, der kom det her høflighedsideal. Ja, jamen det kan godt være, men altså ordet har jo i hvert fald haft sin ændring igennem tiden, kan man sige. Uden tvivl. Så kom altså i senere tider, så blev gentleman sådan, jeg tænker måske lidt i 1800-tallet, så var han jo den her fine hofmand, eller i hvert fald rigere stående mand. Og der var tøj jo så en væsentlig del lidt reflekteret en gentleman, et skræddersyet jakkesæt og en pæn hat osv. Ja, og så i dag er det sådan noget, nogle folk måske vil sige virker uddøende. Jeg tror nemlig, ja, man hører ofte kvinder sige, at der findes ikke gentleman længere, og definerer ofte gentleman som noget, man er i relation til kvinder, og man holder døren for dem og trækker deres stol ud og betaler for måltider og den slags. Så er man en gentleman, og det er der nogen, der vil klage over, er ved at dø ud og ikke rigtig findes længere. Ja, men jeg tænker også, det er måske lidt i forlængelse af, at man ikke har sådan den der kæmpe forskel af okay, det er måske ikke helt rigtigt, men man har ikke den der kæmpe klasseforskel længere. Der er i hvert fald kommet en kæmpe middelklasse ind imellem fra de helt vildt rige og de meget fattige. Uden tvivl. Og det er måske så også ligesom... Det er ligesom fjernet gentlemanen som en rig person. Fjernet behovet måske også for en gentleman, at hvis alle er cirka samme økonomiske klasse, så er der ikke længere samme behov for at signalere, at selvom jeg måske er økonomisk mere velstående, så behøver jeg ikke se ned på dig. Når alle sådan kan se hinanden i øjnene økonomisk, så forsvinder behovet for at understrege sin høflighed på trods. Måske også. Ja, men tilbage til det der med, at nogle kvinder altså, de ser det som om, at det er en mand, der trækker ud i solen for en kvinde. Hvor jeg synes, hvis man skal være en gentleman nu om dagen, så synes jeg bare, at man generelt skal gøre det for alle. Det er også noget, jeg prøver at gøre. Holde døren for forbipasserende, som skal ind af den samme dør. Og generelt sådan hjælpe folk med bare de der små ting, som ikke kræver så meget, så man sagtens lige har et overskud til at gøre det. Og det gør jo også, at så bliver man modtaget meget bedre, og det gør de andre personer meget gladere, at man har den her positive indstilling til det. Ja, præcis. Så jeg tror, konklusionen meget lidt kan være, at der er i den grad plads, og måske også til en vis grad behov for gentleman i det moderne samfund. Yeah. Og du behøver ikke klæde dig, eller tale, eller være lige så rig som en 1800-tals gentleman. Så længe du spørger dig selv, hvad vil en gentleman gøre nu? Så tror jeg med stor succes, at du kan være på vej til at blive en, og blive værdsat. Ikke bare os to her i studiet, men af hele din omgangskreds. Ja. Men der er jo også et andet aspekt til det, fordi der er jo folk, der klæder sig i jakkesæt og fine hatte, men ser dem ikke så meget. Og så en ting, der også er kommet meget frem, er skæg. Sådan specielt cykelstyrsoverskæg med tilhørende fuldskæg, som man også begynder at klassificere lidt som gentleman-stilen. Ja, der er jo ofte små billeder på internettet ved navn memes, hvor gentleman bliver karakteriseret som en mand med olieret hår og et velfriseret overskæg. Og der tror jeg igen, at man måske kan have visse stilistiske elementer, der for mange karakteriserer en gentleman, selvom det ikke nødvendigvis er hans definitive krav, at han er velklædt. Så tror jeg, at mange forbinder det med en lidt reaktionær, konservativ tøjstil,
der leder tankerne tilbage på gentlemanens, ja, hvad vil det sige, hans højtid, ja. hans oprindelse. Hans oprindelse, hans glory days, hans zenith. Lige præcis. Skal vi gå videre til næste segment? Det er den bedste idé, jeg nogensinde har hørt. Og det er noget, du har fundet på, og du har kaldt det What would Vivaldi do? Hvad ville Vivaldi gøre? Og vi ved begge to meget lidt om Vivaldi, udover at han har skrevet de 4 sæsoner, som vi tit lytter til. Men det skal derimod illustrere, det er mest et mor som morspil, men det skal være et segment, hvor vi øver os i empati, at træde ind i store mænds sko, eller lade dem træde i vores, og tænke, hvordan kunne den her situation være gået anderledes, hvis de personlige forudsætninger havde været anderledes. Men hvem skulle vi næsten vælge at træde skoene af i dag? Ligger svaret ikke lige foran næsen af dig? Man skulle næsten tro, vi havde planlagt det. Men ja, det har vi ikke. Nej, og jeg kommer nu i tanke om, at der også i rummet hænger et billede, et portræt af Julius Caesar, der modtager gallerhøvdingen Vercingetorix overgivelse efter slaget ved Alesia, hvor han måtte smide alle sine våben og nedværdige sig på enhver mulig måde som undskyldning for sit oprør. Og lad os spørge hinanden, hvad ville vi have gjort i Caesars position, da det her skete? Ville vi som Caesar have lavet Vercingetorix fængsle og rituelt kvæle i Rom? Eller ville vi have ageret lidt anderledes? Det er egentlig lidt sjovt, fordi det her det er jo sådan overhovedet ikke planlagt, men den historie, der er et schweizisk band, som hedder Helveti, der spiller sådan noget folk dødsmetal, og de har lavet et konceptalbum, der faktisk handler om lige præcis det oprør, det hedder Gallerkrigene. Ja, det er den store galliske revolte, som et led i de romerske gallerkrige. Ja, og der har de nemlig også en sang, der, jeg mener, sagde du hans navn? Vercingetorix. Okay, og der er også en, der hedder Oxydelion, tror jeg, som også... De hed, men dernede kunne man jo hedde hvad som helst. Ja, lige præcis. Men nok om det er et album, jeg varmt vil anbefale, specielt hvis man kan lide folkemusik og metal. Måske mest, hvis man kan lide folkemusik og metal, og ikke har så meget imod growl-delen. Og det er vi sikre på, at der er mange af vores lyttere, der godt kan. Ja, men hvad vil vi have gjort? Jeg tror, at havde det været mig, så kunne jeg jo sige mange ting om, at jeg ikke ville have været mig. Jeg ville have haft nogle andre forudsætninger, og ikke være den person, jeg er i dag. Men var jeg den person, jeg er lige nu, så tror jeg nok, den modne ting at gøre, sådan for at vise, at man var den voksne, vil være at sige, udmærket Vercingetorix, så har vi ligesom fået den lille konflikt ud af verden, og lad os lade være at snakke mere om det. Nu er det vigtigt for os at se fremad og progressivt tænke, hvad er bedst for Gallien? Om ikke det kunne være bedst, om du så prøver at se tingene fra mit perspektiv, at hvis du arbejder sammen med Rom, så kan vi ligesom progressivt hjælpe hinanden med at udvikle Gallien og gøre det til en stærk nation igen. Det tror jeg vil være den modne ting at gøre fra mit perspektiv. At fange ham og rituelt kvæle ham, det er måske den fristende løsning efter at have været igennem så stor emotionel stress, men jeg vil sige, at ens erhverdighed illustreres nok bedst ved at være storsindet, og det var jo også et koncept, Caesar ofte illustreret i sin senere færden. Ja, det interessante ved det her er, at vi har jo nogle, som du sagde, sådan meget andre perspektiver på det her, fordi vi levede ikke i den tid. Vi er heller ikke Caesar. Endnu. Og vi stod heller ikke i hans position. Endnu. Ja, men ja, altså, det kommer også an på, hvad man ville, kan man sige. Altså, måske man vil prøve at sætte et eksempel på, at don't deal with me. Det kommer til at... I tænd for tingene over. Vi undskylder til vores seere og vores computer, så vi lige ved at løbe tør for strøm. Men ja, at man vil sætte et eksempel for, at man skal ikke gøre oprør, fordi ellers vil folk gøre det igen, hvis der ikke er nogen store konsekvenser. Men på den anden side set, så kan man også sige, hvis man gør det for meget, så vil der være mere tendens til oprør. Der burde være en balance i oprør. Men altså, mig personligt, jeg vil ikke kunne tage valget og skulle til at hindre din person. Nå, men du behøver heller ikke gøre det. Du kunne lige så bare diskret ryst på hovedet og lave et eller andet med din tommelfinger. Ja, men stadig have valget om at skulle hindre den her person. Så du vil lade ham gå? Ja, men det er jo bare fordi, fra mit perspektiv, så
at slå en mand ihjel er jo noget ret alvorligt, kan man jo sige. Og det er skarpt. Ja. Det er sådan, det er ikke noget, jeg vil have hængende på mine skuldre. Nej, så vi kan umiddelbart sige, at havde vi været i Cæsars sko, så ville vi nok have handlet anderledes ud fra forskellige bevæggrunde. Men lad det så også være sagt, at vi er ikke Cæsar, og havde vi haft hans forudsætninger, ville højst sandsynligt have gjort cirka noget af det samme. Ja. Yeah. Men ja, jeg formoder, at det var sidste punkt på dagsordenen. Ja, det var det. Og det har vel også taget en rumtid efterhånden. I skal have mange tak, fordi I valgte at se og lytte med og lugte med. Ja, og I kan høre det her på YouTube og formodentlig iTunes, hvis jeg får det til at op at køre. Ja. Og hvis I finder det på iTunes, så må I gerne lægge en anmelding. Ja, vi vil rigtig gerne forbedre os, så vi ikke igen løber tør for strøm. Ja, og kommenter gerne på YouTube, hvis I har nogle indvendinger. Ja, især hvis vi kommer til at sige, fordi at eller et eller andet uschammerende. Ja. Det undskylder vi uforbeholden for. Men tilbage der vil gerne at sige en cetrum autem censuro cartaginam esse delendam. Og ja, slut herfra. Så godt. Hvor langt blev det? Jeg tror måske, at den her gik ud af plads. Det håber jeg ikke. Har vi så bare siddet og øvlet uden noget? Nej, altså vi har ikke. Ja, du har vel forhåbentlig tænkt dig at cutte lidt i det, som det kun de bedste bidder, der kommer med. Jeg tænkte egentlig bare at lægge det ud som en. Hvor langt blev det? Bliver det ikke næsten en time eller sådan noget? Ja, jeg skal lige se. Jamen det er også sådan... Det er en time og 1 minut.